Jeg synes, at dagen sammen med Economic Roadshow har været ovenud fantastisk. Jeg tager en masse god energi med hjem, og det er sådan primært for at have mødt en masse revisor bogholder, som alle sammen har givet noget feedback og nogle tanker og nogle spørgsmål. Jeg synes, det har været spændende at møde de revisorer og bogholder, der er, og få lidt en idé om, hvor langt er de med digitalisering. Vi har haft en masse spændende indlæg, og man har taget digitalisering helt ned på et niveau, hvor alle kan være med. Og det, som der er fedt for os, det er, at vi også kan komme ud og fortælle, hvor nemt det faktisk er at hoppe med på den her digitaliseringsbølge. Det er enormt positivt, der har været den her store interesse for det. Det er utroligt spændende at komme ud og se, om de idéer og tanker, man egentlig har omkring, hvordan man kan optimere deres arbejdsgang, hvordan man kan øge deres forretninger, om de egentlig holder stik. Det bedste i dag, det har været den tid, der har været til netværk, altså hvor der har været tid til, at folk kommer ind og stiller spørgsmål, tid til at svare, tage næste kontakt og tage en god snak.